Her har vi en hund. Hunden har en tunge. Tungen stikker ud af munden. Den har også en næse og ører. Den ligger på en halmballe. Den er udenfor, under himlen. Der er skyer. Den ser sød ud og glad. Det er en glad hund. Hunden er sort og hvid og lidt orange.